Vi skal jo levere et godt produkt til dem, som skal præstere, og det er jo spillerne. Så når de siger, at det er Danmarks bedste bane, så er det også noget, som rører en. Så vi er glade, og fuldt glade for, at når vi får udholdt over, at de også synes, at det her det er et godt sted at komme. Måske ikke lige for at få point, men i hvert fald for at præstere på underlag. Jeg er den holdning, at vi skal skabe så gode betingelser til vores spillere som overhovedet muligt. Først frem for spillerne, men også for det produkt, vi skal levere til TV, til fansene. Og det kræver, at vi har nogle gode baner. Og der synes jeg, at man i Danmark har været dygtig til at have gode baner, når det er muligt at have gode baner. Det vil sige i sommermånederne til dels midt på efteråret. Og så begynder kvaliteten for mange baner, ikke for alle, men for mange baner, og går sådan stille og roligt den forkerte vej. Og når vi så starter op, så spiller vi på baner, der simpelthen ikke er dygtige nok, som ikke er det produkt, vi ellers har i Superligaen hver. Vi har et godt produkt på rigtig mange områder. Vi har dygtige spillere, vi har veldrevne klubber. Og der skal vi også stille det krav til os selv, at vi har det, som det måske er allervigtigste, en rigtig god bane at spille på. Og det er muligt, man har set det her, at vi år efter år kan levere en god bane. Så ved vi godt, at der er forskellige forhold, men det har også noget med prioriteringer, det har også noget med økonomi at gøre. Og senest har vi set, at vi inde i Herning på hybridbanen, den nye hybridbane derinde, faktisk kan skabe betingelser, som gør, at vi uanset vejr, uanset om det er koldt, uanset om det regner, uanset om vi er i december, januar, februar, kan skabe en bane, der er lige så god som den her på de dårlige måneder, hvor vi ser stadions i Danmark, som slet ikke kan levere op til de ting, op til de standarder, som vi skal levere i dansk fodbold. Så jeg er glad for, at vi har den her. Jeg er glad for, at vi har vist, at vi kan gøre det her, at vi også kan gøre det inde på hybridbanen i Herning. Men jeg må også sige, at der er for mange kampe i de dårlige måneder, hvor der ikke bliver spillet fodbold på baner, som er den standard, vi skal levere i Danmark værdigt.